Hej, Carsten Jeppesen. Den her gang der skal jeg fortælle lidt om, hvad en widget det er. Når man kigger på sådan en side som den her, det er vores forside på Distrikt Nordjylland, og det er efterårsudgaven. Så kan man godt se, at der er en masse ting, der bevæger sig på. Og det er jo egentlig ikke nyheder, men nogle af dem indeholder nyheder, altså som for eksempel den her, der viser nogle nyheder. Den her nede, den viser nogle andre nyheder. Den viser faktisk nyheder fra Dansk Bridgeforbund. Det kommer slet ikke fra den her side. Det er widgets. Det er simpelthen kodestumper, som når man bruger dem, og vi kommer senere til, hvordan man bruger dem, ja, så viser de sig på en eller anden side i et eller andet format og gør noget. Det er en widget. Vi kan gå ind på nyhederne, og hvis vi går ind her, jamen, så kan vi se, at dagens nyheder, de står hernede. Og det er jo nyhedsstrømmen, der ligger her. Det er alt det, som folk nu skriver ind. Hvorimod sådan noget som den tingest heroppe, den brune her, det er en widget. Det er en widget, der viser de næste distriktsarrangementer, så den roder altså vores turneringsdatabase igennem og finder ud af, hvorfor nogle af dem er egentlig distriktsarrangementer, og så viser den dem. Herude på sidelinjen herude, jamen der har vi jo så en, der søger på hele hjemmesiden. Det er en widget, den anden widget, det er den her nede, som viser de kategorier, vi har i nyhederne. Dem bruger vi til at signalere de sektioner, der er i nyhederne, ligesom Jyllandsposten har en sektion om boligen og en sektion om finans og sådan noget. Lidt længere nede, der har vi så en anden widget til turneringskalenderen, og en widget, der giver en turneringsoversigt, og en widget, der giver noget administrativt, det kan være login og registrere og sådan nogle ting, og en widget hernede, som giver noget statistik. Okay, så hvordan bruger vi så lige det? Ja, til det formål, der er jeg nødt til lige at logge ind, og det gør jeg som sædvanligt lige her. Og den kan ikke huske den her. Så skulle jeg være logget ind. Så kommer jeg ind i kontrolpanelet. Og nu tager vi lige og laver en ekstra. Vi laver lige, det man kan høre i baggrunden, det er fordi jeg har en kakadu, han roder lidt rundt en gang imellem. Hvis jeg kan sidde hernede, så giver han bare et hyl fra sig, det lyder endnu højere. Så hvis vi kigger på den her tab her, så har vi altså siden, og der skal vi lige over på, det er selvfølgelig, skal vi over på nyhederne, og så kigger vi lige en gang. Herinde under, der går vi ind under udseende widgets. Og der kan vi så se, at der er noget, der hedder float her. Det gør ikke noget, det er forsiden. Den gider vi ikke kigge på. Den vi skal kigge på, det er den, der hedder upper right sidebar. Det er pænt engelsk eller nydansk. Og der kan man se, de ting, jeg egentlig nævnte før, altså der var noget med noget, der kunne søge. Der var nogle kategorier, som hedder find, hvad du søger her. Og hvis jeg nu åbner den, så kan du se, at hernede, der står der i titlen, der står en, det jeg skrev. Hvis ikke jeg skrev noget her, så vil der stå kategorier i stedet for, men nu skrev jeg altså noget hernede. Jeg kan også få det vist som en drop-down menu, og jeg kan vise antallet af indlæg, jeg kan også vise hierarkiet i det, hvis jeg vil det, men det vil jeg nu ikke. Så hvordan fik jeg så lige dem derover? Ja, for at gøre det, så vil vi ikke lige ødelægge siden, men vi gør lige det, vi laver. Vi tager fat i en, som ligger helt forneden. Den er tom. Lad os sige, at vi vil noget her. Så kunne vi kunne for eksempel tage den, der hedder WordPress-siderne herover. Det herover i denne sektion her, det er de tilgængelige widgets, der er. Det vil sige, her kan jeg altså tage ting, og så kan jeg... Ja, hvad kan jeg? Ja, jeg kan for eksempel tage den her, der hedder noget med sider, og så kan jeg sige, jamen den vil jeg gerne se forneden. Og så tager jeg bare og hiver den over. Hvis jeg ikke kan lide den, så kan jeg bare hive den tilbage igen. Så er den væk. Nu tager vi den igen, så hiver vi den over. Nu skriver vi ikke noget i titlen, vi siger bare, at det kan du bare gøre. Lad os prøve at se, hvordan nyhedssiden kommer til at se ud med det. Vi tager lige at få den genskrevet her en gang. Og så går vi ned i bunden, og se, der har vi alle vores sider liggende lige pludselig hernede. Det var det, den widget den gjorde. Hvis jeg nu tager den her ind igen, og så skriver jeg gris her, og så saver jeg det, eller gemmer jeg det. Kom nu. Og så går vi tilbage til her, og så siger vi lige, den refresher vi så lige. Se, så står der gris der, fordi det er den, vi har fat i. Kan jeg ikke lide den? Ja, så kan jeg hive den tilbage igen. Så den væk. Lige præcis, ja, så er den væk. Det var da nemt.
Så på den måde, så kan man altså indføre en utrolig masse funktionalitet på sin side. Hvis man tager sådan en, som nogle af dem er jo lidt sværere end andre. Hvis vi der skal vi ind på forsiden. Hvis vi går ind på den her, så er der for eksempel den, der hedder Super RSS Reader. En RSS Reader, den læser nyheder fra andre websider, hvis de har dem, og det har vi. Så her der er altså gået ind på noget, jeg har lavet i en helt anden blog. Jeg har taget nogle af DBF's nyheder, og så har jeg simpelthen smidt dem ind på et af vores systemer, fordi at når du gør det, så kan jeg netop få nyhederne fra det sted. Og jeg vil gerne have dem liggende her, så derfor har jeg lavet sådan en, og så siger jeg, at det er nyt fra Dansk Bridgeforbund. Vis den på en eller anden måde her, og yes. Og det tager kun lige et par sekunder at gøre det, når man altså har fundet ud af, hvad de forskellige links er. Ja, mange tak for at kigge på det her, så håber jeg, at du ved lidt mere omkring widgets.